Hej, velkommen til den første episode af Jonaves Technic Adventure. Ja, det er en rigtig vigtig Technic Pack, hvor den har nogle flere mods end selve Techit, men jeg render i hvert fald også med, at jeg vil spille noget Techit sammen med Tobias, fordi at vi har nemlig lavet en server med det. Så ja, lad os kom i gang, som man gør nærmest i hvert andet Minecraft-spil. Punchesa, wood, wood. Og der er mo creatures med den her, skal I lige vide. Ja, alle mine achievements, de er resettet, så... Og jeg mener, der kommer nogle nye achievements ved, ja, Whip... Jeg tror, det er Whip Indian Master of Big Cats. Så er der sådan noget... To Hell and Back. Der er nogle... Der var i hvert fald lidt flere enchant eller achievements. Der er også new ore miner. Det er sådan, når man finder kov eller tin eller sådan noget. Eller sølv. Så ja, starter med at få hugget så meget træ, som vi nu lige kan. Jeg til starten med, at jeg kan se, at der er sådan en EMC, men det er sådan noget til Equipment Exchange mod, som også en del Techit og Technic Pack. Så jeg laver bare lige en økse nu. Og så laver jeg også lige en pickaxe. Og for lige at fuldføre sættet, så laver jeg et svær. Jeg ved godt, det kun er træ, men det er bedre end ingenting. Og en skål. Godt. Wow. Fedt. Nå, men... Er det... Det er meget hurtigt at hugge med træ nu. Nå. Så tager vi lige vores crafting table. Åh, en bjørn. Vi kan få noget mad ud af den. Åh, en hest. Ja, hvad var det? Fur. Fur. Nå, jeg tror lige, man fik... Hvordan er det, den der hest? Nå, det er... Hårne. Han har fået gjort meget ved hestene. Det lyder godt nok mærkeligt. Hvad er det? Ostrich meat. Bare sådan, den lyder. Okay. Jeg vil bare gerne lige finde nogle grotter, fordi så er det, noget mere spændende. Nu er jeg uld. Come to me, ship. I will be your friend. Nej. Det var sådan en ged. Flere gris. Har vi brug for mere mad? Ja, vi kan lige så godt tage lidt. Det er vist nok. Så ja, vi har lidt uld til at lave en seng med. Men det vi rigtig gerne vil, det er en grotte, sådan, så vi kan komme ned. Vel, verden er det? Nu er det så ud til, at vi har fundet noget her. Men jeg kan gå ud og undersøge det der lysrød dernede senere. Ja, sweet. Sweet caves. Den krystal, det er det, man bruger til Thorncraft, tror jeg, det hedder.
Ja, det er en Weiss Crystal. Lidt jern. Nice. Man skal altid bruge meget jern. I tjekket. Man skal bruge helt vildt meget jern, så... Alt det, I ser, de skal I bare hakke. Det plejer jeg normalt at gøre i hver Minecraft-spil, fordi at jern, man kan bruge det til... Man kan bruge pænt nogle ting i Minecraft. Ti... 11... Så bruge 13... 12... og 13... Jens kan nemlig lige lave en... ovn... Jeg skal lave et svær... Og så kan jeg lave... en pickaxe... Væk med den. Og så skal vi... Så vi skal lave lidt mad. Getting some iron. Take a swig, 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 swig. Yeah, yeah. Getting some lovely iron. Sand. Nej. Og det er sandstone. Okay. Jeg skal finde noget kul. I skal også bruge rigtig meget kul. Okay, så skal vi se, hvor meget mad liv de her egentlig giver. Ej, de giver nok ikke særlig meget. Det vil jeg holde også for nu. Jern. Oh, det er mørkt. Okay, for lige var svær frem. Oh, der er noget kul der. Get off my coal. Husk at altid så meget kul, som I nu kan med dem. De er tilfældet. Så tager jeg bare lige to lige til at starte med. Bare lige for at få lys lidt op. Og marble, det er også en af de nye ting, det er det at vide her. Hvis I ikke allerede vidste det i forvejen. Jeg vil højst sandsynligt set nogle ticket. Slange! Oh! Kill those little buggers. Buggers. Okay, det ser ikke ud til, at det er en særlig dyb grotte, men vi skal lidt længere ned for at få alle de gode ting som Nikolite. Det er også en af de nye ting. Gode ting. Nikolite, det er ikke særlig godt. Det er bare god til, eller det har en pæn høj EMC-værdi, så man kan faktisk... For en hel stack af det, som man faktisk får ret let. Der kan man få en diamond. Så. Derfor er det godt at skaffe masser af Nikolite. Husk altid at skaffe alt det kul, I ser i starten, fordi at for at lave de første maskiner, så skal man bruge... For eksempel den første maskine, jeg vil lave, det er en macerator, fordi så kan vi fordoble alle vores ore. Og den skal bruge strøm, og den kan ikke bare køre på kul. Så derfor bliver vi nødt til at lave noget, der hedder en generator. Og den kører nemlig på kul. Men og ja, den bruger helt vildt meget kul. Så sørg for at have meget af det. Men selvfølgelig, jeg tror en af de første, ikke lang tid efter, så vil jeg begynde at lave sådan en geothermal generator, hvis jeg finder noget lava og sådan noget. Fordi det plejer normalt at være ret godt sådan en geothermal generator. Godt, godt. Og der er mere. Okay. Og så
zombie. Jeg prøver lige. Nå, vi skal til dem, for det falder. Fordi vi har brug for dem. Og ja, de går længere ned. Åh, se, kan I se det? Det er det vores første nye år. Og den hedder Kover. Mener jeg i hvert fald. Ja, New Ore Miner. Kover. Så ja, det er ret godt at have det. Nu er kover, fordi at man skal kover til ret meget, men alligevel. Det er, jeg tror, det er mere common end jern. Man finder mere af det end jern, det tror jeg. Så godt hernede, der kan vi lige så godt lige få sat en lille base. Fordi at nu synes jeg, det er ved at være tid til at lave en jern pickaxe. Og som I ved, så kan et stykke kul, det kan brænde 8 stykker equipment hardware. Det kan brænde 8 stykker af det, man nu kan brænde. Så du siger, det faktisk passer godt med, at jeg så lige kan brænde mit pork chop. Heldigvis har han mere wood. Kan jeg lige lave en stone pickaxe. Og en jern pickaxe. Sådan. Bare lige i gang med at lyse lidt området op. Mere jern. Mere kul. Jeg vil give min jernpickaxe til alle de gode ting, når vi skal ned og have redstone og diamond og safir og sådan noget. Nå, det var bare gris, der var på toppen. Jeg synes bare ligesom, jeg kunne høre noget bevæge sig. Sådan, lidt mere kul. Det kan godt være, jeg vil klip sådan lidt i det med at mine, men der er nogen, der gerne vil se det. Så hvis I gerne vil se det, så skal vi også lave nogle få, eller lave et par episoder med det. Og lige en for kort, så kan vi lige så godt bare lige, også lige brænde den. Det eneste, man kan bruge det der marble der til, det er til at bygge med. Så. Good. Bare lige have vores ting med. Wow. Er det tin, der er dernede? Det ser ud til at være det. Og lava. En ny år. Vi kan se her. Det kaldes safir. Ja. Og det er hver 1000 EMC, mens en diamond, den er hver nu er det 8000, ja. 8000, så det er rigtig meget en diamond. Skal 8 til 4 til. Og det der, det er en ore, som jeg ikke aner noget som helst om. Aner ikke, hvad det er. Og jeg aner heller ikke, hvad man kan bruge den til. Lidt mere jern. 23 er slet ikke. Jo, det er nok til at sådan starte med, men det er slet ikke nok til alle de maskiner, vi vil lave. Undskyld, den godt kalde det lidt, men jeg har ikke lige den hurtigste computer i hele verden.
Noget mere safir. Dejligt. Man kan altid godt bruge det, men ikke for meget. Man kan ikke lave arme ud af det, man kan kun lave svær og sådan noget. Men sådan en diamond, men sådan en safir pickaxe, den er lige så hurtig som en diamond en, men den holder ikke så lang tid, og den kan ikke hakke obsidian. That's a bit of a pain. Så bare lige lidt kul. Det var ikke den vej. Og I må undskylde, det er ikke, vi fik taget det der kul op i toppen, men ja. Jeg ved godt, man skal bruge meget, men jeg vil sige, for at starte, så skal man bruge en stack. Og det har jeg jo egentlig næsten, så det er fint nok. I til at begynde med, kan jo altid bare komme herned igen. Ja, det ser ud til det tin. Også noget, man skal bruge. Man skal bruge det meget til batterier og sådan noget. Så, og man skal bruge rigtig mange batterier. Eller mange, mange. Man skal bruge det til de fleste maskiner. Vi skal også bruge det til vores første maskine. Nemlig Maceration. Så det er godt, vi får det nu. Jeg ved godt, at jeg bruger min jernpickaxe, men det er noget hurtigere nu, når vi har så fået de S4 her, så kan vi bare lave pickaxes ud af det. Åh, det er rubies, det der. Så det er også godt at have. Det er, sådan, det er ligesom safir, og så er der den sidste, der er emeralds. Hvis I plejer at spille Minecraft normalt, så kender jeg ikke engang til. Åh, det er det, man kan handle med villagers med. Nej, det er det ikke. Ikke her, fordi jeg tror ikke, den er blevet opdateret. En ny krystal. Hvad er det? Arduous Crystal. Jeg tror, jeg prøver at lave lidt med det der Thorncraft, der er man ikke for meget, fordi jeg aner ikke noget som helst om det. Lidt kover, og den grund til at spille med P-Hacks Pyrocraft, det er på grund af, at den kan man bruge til Tekkit, hvor den har lavet alle de tekster, så det kan godt være, at der er nogle tekster, der mangler her til Technic Pack, men ja. 6 tinder, du må nok til at starte med, men vi tager bare lige noget mere. Vi skal bruge masser. Altså, man kan se, så det er nærmest bare aldrig kedeligt af mine, fordi at jeg synes i hvert fald, der er flere grotter, end når man ender i verden, og så er der også flere ting, så det gør det jo noget sjovere. Når man bare bliver hele tiden, man finder nærmest hele tiden en ny år, eller sådan noget, der er simpelthen så mange år. Jamen nok siger man stod altid på noget nyt. Eller man stod i hvert fald altid på noget. Som I kan se, så kover det. Man finder meget af det. Se, nu er det allerede ved at være tæt på jernet. Så mange branches. Nej, det er heller ikke fundet. Det er kul. Lidt mere tin. Jeg lyser det bare lige op, sådan så der ikke falder nogen monster ned i hovedet på os. En ny krystal. Det var lidt lettere, hvis man havde en jetpack eller sådan noget. Men det vil jeg også snart lige få lavet. Fordi jeg elsker jetpacks. Altså, det ser ud til at være enden af vores ruin. Eller cave system. Ikke ruin. Jeg aner ikke, hvad det der er der, men vi kan da prøve at søge på det, hvad det hedder. Cinnabar. Man kan klikke på det. Cinnabar. Cinnabar pot. Man kan ikke bruge det til noget. Så ved du hvad, så gider jeg altså ikke at hakke det. I kan skrive ned i beskrivelsen, hvis I ved, hvad man kan bruge det til. Det er ligesom tungsten, hvis I kender det i Tekkit.
man bruger det heller ikke til noget. Det eneste jeg bruger det til, det er til at lave diamonds. Fordi det har sådan en høj EMC value. Så ja. Får lige noget mere kul. Mere kover. Jeg ved, med kov, det er lavet overhældet af det jern, vi havde. Ja. Nej, det stod lige. Men. Nu er lige op. Sådan der. Nu har jeg det i hvert fald. Så. Mere jern. Så findes det. Altså kov, der er jo også bare i større år end jern, men. Alligevel. Får noget mere kul. Good. Så jeg tror ikke, jeg ser meget mere i denne episode. Jeg vil mine det sidste, alt hvad der er i den her ruin her. Tømme det helt. Og så vil jeg se jer til næste episode. Vi ses.